Ja, god formiddag, og tak for invitationen til at komme til Blåhøj. Det er vores hjemme menighed, som Susanne fortalte, dem der sender os ud som missionær. Så vi har alt muligt grund til at være taknemmelige, og ville gerne også fortælle endnu mere om Guds trofasthed, som vi har oplevet igennem mange år, og Gud han blev ved med at være trofast, uanset hvad der sker i vores liv. Jeg vil gerne tage udgangspunkt i Jesajas bog, kapitel 55, vers 8-9. Der siger Gud, min plan er ikke identisk med, hvad I selv kan tænke jer frem til. For mine tanker er anderledes end jeres. Som himlen er højere end jorden, er mine tanker højere end jeres, siger Herren. Vi kan jo lægge mange planer, og det gør vi også tit. Og det er også tit, det lykkes. Men det er meget godt at have Gud med i sit liv, og være sikker på, at det nu er hans vilje, vi gør, når vi lægger planer. Og vi tænker måske ikke så meget over til daglig, at vi skal have Gud med i det alt sammen. Men jeg synes, det er meget inspirerende at læse om i Bibelen, hvordan der er mennesker, der oplever Guds ledelse på en speciel måde, og at vi også kan opleve det i vores liv. Jeg tænker på Paulus' missionsrejser. Det læser vi om i Apostlenes Gerninger, kapitel 16. Der læser vi om en beretning, hvor Paulus og hans ledsager, de tog på missionsrejser, og de havde egentlig planlagt, de skulle der og derhen. Men på et eller andet tidspunkt, så stopper de ligesom op. Gud han stopper dem op og siger, men det er ikke der, I skal hen. I skal til en anden retning. Og der viser Gud sig så for Paulus og fortæller ham, at de skal tage til Makedonien i stedet for. Og det ligger jo i Europa, så det kan vi glæde os over, at de var villige til at ændre deres rejseplaner og komme til Europa og forkynde evangeliet der. Og på den måde har vi også fået lov at fordele i det. Så jeg vil gerne, ligesom at vi ser, at Gud han kan få det bedste ud af alle ting, og Gud han ønsker at gøre det bedste. Det står i Matteus evangeliet om, at vi kan bede til Gud, og så vil han høre os. Bed, og I skal få, og søg, I skal finde. Og det har vi sikkert oplevet mange gange, at få et svar på bøn. Men vi har sikkert også oplevet, at Gud han ikke lige svarer på den måde, som vi har forventet. Gud han har det bedste svar, men det er måske ikke lige det, som vi tror, der var det bedste. Og der står endda også, at vi ikke altid ved, hvad vi skal bede om. Det står i Romerne kapitel 8, vers 26-27. Der står, at når vi ikke ved, hvad vi kan bede om, så kommer ånden os til hjælp og går i forbøn for os. Og så står der nogle fantastiske vers i Romerne, kapitel 8, vers 28. Det er et vers, som virkelig har hjulpet mig igennem mit liv. Der står, vi ved, at Gud kan få det bedste ud af alle ting, når det gælder dem, der elsker ham. Så betingelsen, der er ikke så mange betingelser for, at Gud han ønsker at velsigne os. Hvis vi har lukket ham ind i vores liv, og han er nummer et i vores liv, og vi ønsker at tjene ham, så vil han da alt virke ud til det bedste. Også det, som ser negativt ud i første omgang. Der er en beretning også i Bibelen om Peter, som vi hører meget om i Bibelen. Og der er en beretning i Apostlenes Gerninger kapitel 10, som fortæller om en romersk kaptajn, Cornelius, som bor i Caesarea. Hvordan han søgte Gud for at finde ud af, hvem han var, og hvem Jesus var. Og så begynder Gud at tale til Peter et andet sted, og han får de ting til at passe sammen. Der står nemlig, at der kommer en engel til Cornelius og siger, at Gud har hørt dine bønner, og du skal nu sende tre mænd til Joppe, og du skal søge efter en mand, der hedder Peter, Simon Peter, og han bor nede ved havet i et hus, hvor mandens ejer også her, Simon. Og straks så sendte Cornelius de her tre mænd afsted. Det er så fantastisk, det er, at samtidig så begynder Gud at tale til Peter. Der står, at Peter han gik op på taget for at bede, og Gud han viste sig for ham, han viste ham et syn, hvor han så ligesom en due, der blev sænket ned fra himlen, med en hel masse forskellige slags dyr. Og så sagde Gud til ham, stå op og spis. Men for jøderne, der var der mange urene dyr, så han sagde, aldrig i livet, jeg rører ikke alle de der urene ting. Men det her, det skete tre gange, og til sidst så blev han klar over, at det var Gud, der talte til ham. Og Gud han sagde, hvad Gud kalder for rent, det må du ikke kalde for urent. Og så var det, at Gud begynder at tale til ham om, at der står nogle mænd nu, som er kommet fra Cornelius' hus, fra, jeg tror, Cornelius han
boede i Kasserea. Jeg ved ikke, hvor langt det var, men i hvert fald var de her mænd kommet frem til Joppe, og de spurgte til Peter. Og samtidig så taler Gud til Peter deroppe og siger, der er nogle mænd, som står og venter på dig nede ved døren. Så det synes jeg, det var lidt fantastisk. Det er ikke bare tilfældighed, men det er Guds ledelse. Og så sagde Peter, her er jeg, det er mig, jeg leder efter. Og så gik han med dem hjem, og han kom til Cornelius' hus og talte Guds ord. Og der står, at hele Cornelius' hus, de tog imod Gud, og de blev kristne. Og der blev en slags vækkelse der. Jeg husker også en gang, det var inden vi rejste til Kenya som missionærer, der var vi en tur i Rumænien sammen med nogle af vores venner, som var missionærer, kan man kalde dem, dernede. Som det måtte man ikke dengang. Det var dengang jerntæppet var der, og det var ulovligt at prædike i Østeuropa. Men de havde sådan en tjeneste, hvor de tog ind med bibler og ting og sager og hjalp de kristne derinde. Så de spurgte mig ikke, vi kunne tænke os at komme med på sådan en tur. Og det sagde vi så ja til, fordi det virker ikke til at skulle være så farligt. Men da vi kom ned i Sydtyskland, hvor de boede, og skulle med dem ind i Rumænien, så var det ligesom, historien var lidt anderledes, så sagde jeg, jamen vi skal også have nogle forskellige papirer med, vi skal have nogle pas med, vi skal have nogle penge med, og så videre til de kristne, vi skal hjælpe derovre. Ja, jamen, nu var vi kommet helt til Sydtyskland, så må vi hellere tage med på turen. Og vi fik bare en lille plads i campingbussen der, hvor vi må have vores bagage, og ellers så resten, det var tøj og mad til de kristne derovre. Og vi havde vores yngste barn på det tidspunkt, der var 3 måneder gammel, med i sådan en Moseskur. Så det var meget spændende, hvordan det her skulle gå. Men det vi oplevede, det var jo, at Gud var med, både når det var farligt og når det var mindre farligt. Men jeg oplevede en oplevelse, som jeg vil fortælle om, at vi skulle besøge nogle venner i en by, som de kendte og havde besøgt før. Og man kunne ikke bare lige komme og parkere med bussen foran huset og sige, nu vil vi gerne besøge jer. Det virker alt for meget opsigt. Så Susanne og vores venners kone der, de kørte et andet sted hen og parkerede bilen, og så skulle jeg gå sammen med manden op i byen og finde det her hus, som vi skulle besøge. Men så opdagede han, at myndigheden lige lavede om på alle gadenavn og alle husnumre, så det var helt umuligt at finde rundt i den her by. Så vi gik sådan lidt på må at få frem og tilbage. Men pludselig så var der en, der kiggede ud af et vindue og sagde hej, og så var det det hus, som vi skulle besøge. Og det er også fantastisk, at Gud han kan leve på sådan en praktisk måde. Så det gav os også fornyet tro på, at Gud han er med i alle ting. Da vi skulle rejse til Afrika og blev klar over, at det var det, Gud han ville med vores liv i 91-92, tilbage til den tid, så tænkte vi, at vi må hellere tage en tur til Afrika for at besøge nogle missionærer og se deres arbejde, hvad de har gang i, og hvad der i grunden er mest behov for i Afrika. Afrika er jo stor, bare Kenya. Det er jo 14 gange større end Danmark, så det kunne være mange steder, man kunne slå sig ned der og være med til at virke. Men vi besøgte blandt andet nogle andre missionærer, som er udsendt her fra Betania, Torkel og Tabitha Jensen, som arbejder i Tanzania. Og på det tidspunkt, der havde de allerede været ude i cirka 5 år og havde en del erfaring, som vi godt kunne gøre brug af. Og jeg husker, da vi besøgte dem, så tog de os med ud sådan langt ud i bussen til en landsby, hvor vi skulle have en kampagne i 5 dage, hvor der skulle være undervisning i kirken om formiddagen, der skulle være børnemøde om eftermiddagen og friluftsmøde, og der skulle så vises film om aftenen og prædikes. Og det kunne være rigtig spændende at opleve. Men allerede dagen efter vi ankom, så blev Tabitha syg, så Torkel måtte køre hjem med Tabitha. Vi bad selvfølgelig om, at hun må blive hurtigt rask og forvente, at Torkel han kom nok hurtigt tilbage. Men der kom ikke nogen Torkel tilbage. Og det var før mobiltelefonens tid, så vi kunne ikke engang kommunikere med hinanden. Men så sagde Torkel og Tabithas medarbejder, de sagde så til os, jamen nu må I jo så hjælpe det her, den her kampagne. I må jo så tale og bede for mennesker og vise film og så videre. Så sagde jeg til ham medarbejderen, jeg har aldrig prøvet at vise film, det aner jeg ikke, hvad man gør. Altså det regner med, at du tager det af. Nej, det er altid, det plejer at være Torkel, der tager sig af det, så det kendte han ikke noget til. Og det var så en gammel 16 mm spolefilm fremviser. Så vi brugte det af for at se, hvordan det virkede, men vi kunne ikke få det til at virke. Og så han prøvede så at opmuntre mig med at sige, at jamen, nu har vi jo annonceret, at der skal være film, og folk de regner med det, så
Hvis ikke vi får det til at virke, så kan det godt være, at de begynder at kaste sten efter os. Nå. Ja, men så må vi da hellere bede om, at det må fungere. Så vi bag for det her apparat, og pludselig så begyndte det at virke igen. Og vi havde faktisk en rigtig dejlig tid, hvor vi fik lov til at blive brugt af Gud og opleve, at Gud han kunne bruge os, selv os i Afrika. Og der havde Gud en finger med i spillet, som vi har regnet med, at Torkel han kom tilbage, når som helst. Det kunne være, at han trængte til en lille ferie. Men i hvert fald, så fik Gud det bedste ud af det. Gud greb ind og virke, og uanset hvad der skete, så gav vi deres tro på, at Gud han kunne bruge os i Afrika, hvor han nu ville sende os hen. Og det endte jo med, at vi kom til at bo i Kenya, i Nakuru i Kenya. Vi har oplevet rigtig mange af lignende kampagner, hvor vi har set, at mennesker er kommet til tro på Gud, og mennesker er blevet helbredt. Og vi har bare oplevet Guds trofasthed også på det område. Vi har oplevet prøvelser, vi har oplevet problemer, men vi har også set, hvordan Gud han har ført os igennem. Jeg husker en gang, vi var i Turkana og skulle vise film, og vi skulle have kampagne deroppe. Og der havde vi kun sådan en tohjuls trukken minibus. Og deroppe i Turkanas ørken, der er det sådan, at flodlejren de udtørres, og man bliver nødt til bare at køre over floderne. Når de udtørres, så er der masser af sand i flodlejret, og nogle gange er det meget bredt, måske 100 meter. Så vi skulle over på den anden side, og så sad vi fast ude med i sådan en flodlejre. Og jeg havde jo hørt historier om, hvordan lige pludselig så kunne det begynde at regne, og så kom der sådan ligesom en flodbølge og tog bil og det hele med sig. Men det var ikke så godt at holde der midt i det hele. Så vi bad rigtig Gud om at hjælpe, og vi havde nogle præster med, de prøvede at skubbe, men det lykkedes ikke. De håber bare ikke kræfter nok. Men så var der flere, der foreslog, at nu går vi ud og leder efter en lastbil eller en traktor, der kan komme og trække os op. Og det gik, og det blev mørkt, eller det blev sent hen på eftermiddagen, og der skete ingenting, de kom ikke tilbage. Men jeg sagde, nu beder vi til Gud, og så prøver vi en gang mere, og der var det jo kun nogle få stykker til at skubbe. Men så var det ligesom, pludselig, så kom bilen op og over på den anden side. Det var ligesom Guds hånd, der skubbede bag på bilen, så den nærmest røg op på den anden side. Det synes jeg, det var også en fantastisk oplevelse. Vi har oplevet andre steder, for eksempel i Tanzania engang, vi skulle på ferie ude ved kysten. Vi havde Susannes søster med og nogle andre. Det var så meget dårlig vej, og vi havde ikke set nogen biler i flere timer. Pludselig sad vi fast i sådan en stor mudderhul, stor vandpyt midt på vejen. Og vi var knap nok, jeg ved ikke engang komme ud af bilen, så kom der lige pludselig en landrover og kørte forbi, holdt foran, bakket tilbage, satte en kage i vores bil og trak os op, tog den af og var væk. Vi nåede ikke engang at snakke med dem, så hurtigt var de væk igen. Det synes jeg, det er også sådan en ting, som vi tit snakker om. Det var da helt utroligt. Om det var en sort engel, Gud han havde sendt, eller hvad det var. Men Gud er trofast. Og vi synes, vi skal lidt forsigtige med at sige, hvad vi skal nu i fremtiden. Hvor længe vi skal være der og gøre det og det. Der står et sted i Bibelen også, at Gud han kender fremtiden, og tingene de kan blive forandret fra dag til dag, og vi kender jo ikke, hvad der skal ske i morgen. Men Gud han kender alle ting. Der står i Filipperne, kapitel 4, noget om at bekymre sig. Og det er nok noget, jeg har gjort en del i mit liv. Man prøver at blive bedre til at lade være med. Og da vi blev klar, at vi skulle til Danmark, da for nogle år siden, jeg begyndte at få det dårligt, få stress og føle mig udbrændt, og troede, at det bedste, der skete, det var, at Gud han greb ind, så vi bare kunne blive ude i Kenya og fortsætte med tjenesten, ligesom vi plejede at gøre. For Gud han begyndte at vise os nogle andre ting. Han begyndte at vise, at vi kunne flytte tilbage til Danmark. Vi kunne have vores base her i Danmark og rejse ud og til sig arbejde, og ellers også tjene det, vi kunne i Danmark. Vi kunne kommunikere med vores ledere, og vi kunne faktisk få tingene til at køre fra Danmark. Det havde vi jo ikke prøvet før, så det tænkte vi, det var spændende, om det kunne lade sig gøre. Og var lidt betænkte ved det. Men vi oplevede også, at alle vores bekymringer, de blev til skamme, og Gud han havde styr på tingene. Der står der i Filipperne 4:6, vær ikke bekymret for noget, men sig altid Gud tak, og læg jeres ønsker frem for ham i bøn.
så står der vers 7, så vil I opleve, at Guds fred, som overgår al forstand, vil beskytte jeres tanker og hjerter og bevare jeres tillid til Jesus Kristus. Så vi er rigtig taknemmelige over, at Gud har styr på tingene, og vi nu kan være nærmere vores familie. Vi kan komme i en god kirke og høre dejlig lovsang og god undervisning. Og vi kan være sammen med andre mennesker, som har den samme tro. Vi er også med i forskellige cellegrupper, mandegrupper. Jeg synes, det er rigtig dejligt at have forskellige mennesker og dele ens ting med. Man kan godt føle, og det må jeg godt tænke på, de missionærer der, ude på missionsmarken, at det kan godt være ensomt. Man står selv med mange ting, man skal tage stilling til, som kan være vanskelige. Og det er to vidt forskellige kulturer, man møder. Men det er godt, Gud han kan få det hele til at fungere. Jeg må også opleve, at jeg måske blev lidt mere følsom, end jeg var tidligere. Jeg havde tit joket med, at i vores familie, der er mange af os, vi var så følsomme, så når vi hørte os selv tale, så blev vi rørt. Men der er faktisk også sket det, at nu er jeg blevet så rørt, at når andre taler, kan jeg også begynde at fælde tårer. Men også det, når man hører musik og sange og så videre, der bliver meget tit vældig rørt over Guds godhed, Guds trofasthed. Der er nogle gange, så når vi skal have gæster, og jeg står og skræller kartofler, så sætter jeg en god, godt stykke musik på, og skruer op for højtalerne, og priser Gud igennem det. Og der er blandt andet en, der her, The Blessing. Der er flere forskellige, der synger den. Der er en, der her, Carrie Job, som synger. Og det handler om, at Gud han ønsker at velsigne. Gud han ønsker at velsigne dig, han ønsker at velsigne din hustru, dit arbejde og alt, hvad du har med at gøre. Og endda ønsker han at velsigne dine børn, og ikke bare dine børn, men også de næste generationer. Det synes jeg, det er så fantastisk rørende, og vi har set, hvordan Gud han har taget hånd om vores børn, vores børnebørn, at de ønsker at tjene Gud alle sammen, at de ønsker at følge Jesus. Jeg har også fundet ud af, at der er mange pædagoger, psykologer og så videre, der siger, jamen du kan ikke være til hjælp på andre, så længe du ikke selv har det godt. Og det her Guds ord, jeg har allerede sagt i 1000 år, hvor der står, elsk din næste som dig selv. Altså, man skal have det godt med sig selv, for at man virkelig kan hjælpe andre. Det har Gud vidst i mange år. Jeg bliver bedre til at se det positive af alt det, som sker. Selvom man selvfølgelig lige for tiden skal være forsigtig med at sige, at man er positiv. For nu er det jo positiv og negativ. Så ja, det var en lille joke. Men vi har ikke været ude og holde så mange møder her i coronatiden jo. På grund af mange ting, som vi alle sammen kender, alle de restriktioner, der har været. Men alligevel har vi oplevet, at Gud han har hånd om økonomien. Så der har ikke været problemer med økonomisk, så det har vi også lært at slappe lidt mere af med. Der er flere mennesker rundt omkring, som hjælper os i arbejde, som laver fremstød og indsamlinger. Og der oplevede vi her sidste år i sommer, at en af vores venner, der fyldte 60 år på Færøerne, og hun sagde, nu vil jeg lave sådan en sponsor-gå. Det var ikke en løb, men hun skulle bare gå 60 km. Det endte så med, at hun gik 75 sammen med sin mand, og der var nogen, der støttede det. Men ikke nok med det. Så lavede hun en koncert, udendørs koncert, drive-in-koncert, med mange forskellige grupper, som kom frivillige og hjalp til gratis. Og der var også mange mennesker, der kom og betalte for det. Og der var lavet mad og så videre. Så alt i alt, så gav det et overskud på 85.000 kroner, som hun sagde, det skal gå til hjælp til maduddeling i Kenya, til de fattige familier, som vi deler mad ud til. Så det var en rigtig stor hjælp. Vi har oplevet, at Billesborg skolen, der ligger nede ved Næstved, eller nede ved Køge er det nærmere, vi har besøgt dem et par gange, og pludselig så ringede de en dag og sagde, vi laver en sponsorløb, og pengene de skal gå til hjælp til julegaver og mad til børnene ude i Kenya. Og vi har jo ikke regnet med, at det blev alverden, men det endte med, at det blev 29.882 kroner, de samlede ind på den måde. Så vi oplever bare Guds trofasthed på mange måder. Vi har venner i Australien, som også laver indsamlinger og prøver at sende penge til byggeri og forskellige ting. Så vi har oplevet, at Gud har været trofast, også det år, der er gået. Der er flere byggeprojekter, som
er blevet afsluttet, og det har kørt rigtig godt. Vi har oplevet, som Susanne sagde, at vi har fået vand, brøndboring, og vi har nu fået lavet vandtårn, så det ikke er noget problem med vand på området. Der er mange ting, vi kunne nævne, og det, som er fortæller om Guds godhed. Og jeg vil opfordre jer til, når I kommer hjem, at jeg er jo allerede hjemme, når I ser i jeres stuer efter mødet her, så læs salme 103, som handler om Guds trofasthed, Guds godhed, og man bliver helt rørt, når man læser det kapitel. Så må Gud velsigne jer alle sammen, og vi ønsker, at vi alle sammen skal få lov at opleve endnu mere, at Gud han elsker os, han har hånd om vores liv. Amen.